og sagen skal også helst gerne nogenlunde, så det bliver så nøjagtigt som muligt alt sammen. Sådan. Der har fasong på den vingen skal have. Nu skal vi overhalime dig på det skaft, vi skar før. Og man skal, der skal lim, men ikke for meget lim på. Helt, og så luk for bøtten, ikke det fordamper. Der har vi begge vingerne, der skal spændes på. De skal limes også nøjagtigt på. Vi har forskellige mærker. Se forskel på bladet og på skaftet, men de punkter, de passer sammen, når vi skal til at høve det. Og igen spænd. Så kan vi spænde af. Nu skal vi have mærket overbladet op. Nøjagtig model til os. Skal vi lige med en lille forstærkning på, i stedet for et overblik, limer vi et stykke hårdt træ på tværs, for ikke rundt, der skal flække. Den bliver udsat for mange stød under brug. Jeg mærker den op sideværs, så bladet får den model over sideværs, den skal have. Og jo tættere og nøjagtigt man mærker op og skærer, jo mindre der er høvel bagefter. For de skal være meget ens årene, både i vægt og i fasong. Kan man begynde at se, hvordan modellen den bliver, at det overflødet bliver skåret væk. Så nu begynder den snart at ligne lidt af det, der skal, at det, der skal være, når det er færdigt. Sådan. Og så er der kun at gå til den, og så huge det blad ud i nøjagtige model, som vi har holdt høvle efter. Og den lille høvl, jeg høvler med, det er det, jeg selv har lavet til det samme formål for at kan hule nøjagtigt det, den skal kunne hule. At det er lidt af et knokler bare at høvle over, men det skal jo bare overstås. Skal jo lige kontrollere, om den har den model, som den skal have. Der er mange lille smule der. Og det skal være nøjagtigt, det skal være ens alt sammen. Jeg kan se høvlen, jeg har lavet det til det. Og oven, der er lavet noget, der hedder silversprus. Det er en slags amerikansk rand. Det er jo meget fint og slankt. Men til gengæld også meget dyrt. Og sandpapir bruges. Nu skal vi have bagsiden af overbladet mærket op. Vi skal hele tiden have nøjagtige punkter at gå efter, for at oven kan blive nøjagtig hele tiden. Nu skrubber vi af udvendigt. Det ser det voldsomt ud til at begynde med, men man ved jo nogenlunde med mig, der skal bankes af der. For overbladet, det bliver, når det er færdigt, cirka mellem 6 og 7 mm svinger det. Mere må det ikke være i tyvelsen. Lige med det grove, så skal vi til at høve det finere bagefter.
er selv ingen skaft, der skal have en pæn overgang mellem blad og skaft. Der har vi bladet, der er høvlet færdigt, ingen vendt udvendigt. Så ser det jo meget godt ud først, da jeg banket af. Der kan man se alle de forskellige tværlæsten og forstærkning og blade og limning og den lille stump, der er limet på. Inge i midten. Så skal vi til at høvle selve skaftet af. Det er jo høvlet på mål og fræse så groft vi kan, men det sidste må vi jo tage med håndhøvlen. For skaftet er jo ikke ens nogen steder, jo. Der er forskellige. Og når op og valeder, der har åren jo bestemt smig, for at kan ligge i en bestemt smig i årgangen. Åren skal jo stå 7 grader ude i vandet, og der har årgangen de 3 grader, og åren har de 4 grader. De skal stå nøjagtigt ude i vandet, når de er færdige. Og så oppe i lommen ved modsat ende af bladet, der skal den være helt rundt til at roerne holde på. Og som jeg har sagt før, man prøver aldrig at klippe negle, når man bruger sandpapir. Så skal vi have lagt årelæder på, nu hedder krympeslange. Åren har fået 2 gange lagt, inden vi lægger læder på, så ikke det kan suge vand ind under årelæderet. Og det skal jeg sige ret bestemt. For åretrækket skal jo ligge nøjagtigt. Så skal vi hen og have varme det, så det krymper ind om morgenen og ligger meget stramt på. Det gør vi med en varmeovn. Og jeg kan se nu, når årene er lakeret, ser man rigtig med hunden så stykket forstærkningen bag årene. Og varmer man det for mig, så springer det. Nu skal der lægges en klemmer ind på. Det er den, der går imod overgangen, for ikke åren skal glide ud. Og den skal også sidde i en bestemt afstand. Og åren skal selvfølgelig have en meget nøjagtig model, for at den klemmer ind lige passer omkring åren. Og den spænder vi gerne på, inden læderet det bliver koldt, så sætter sig bedre fast ned i læderet. Så pynter vi kant lidt med et klæbånd. Så står det færdigt. Skal de bare have sidste gang lagt, når de lige er klar, inden de kan forlade værkstedet. Og så kan man se forskellige spil i træet.